watch, and I definitely think there's a wide variety of people who watch. I think everybody's out there, so yes. Om det med kærligheden sagde Ian Ziering. Well, I think having a boyfriend or a girlfriend on a series is somewhat limiting. How do you mean? Well, it's always the same. There's never any change. If you're allowed to date, there's different experiences, trial and error, flirting, sparring, these kind of things. Beverly Hills handler om de unge, smukke og rige, og på dagens pressemøde blev Ian og Gabrielle blandt andet spurgt om, hvor realistisk serien er i forhold til virkeligheden. We can't forget that this is TV and it's glamorized a bit. That's just the way television is. Fra Beverly Hills til Christiansborg. Det første fingerpeg om resultatet af dagens folkeafstemning skulle være parat nu, Mogens Rubinstein. Vi har prøvet noget nyt denne gang. Tidligere så har vi spurgt vælgerne på forhånd, hvad vil I stemme på afstemningsdagen, og så har vi brugt det som udgangspunkt for at lave vores prognoser, forudsigelser, eller hvad man nu vil kalde det for. Denne gang har vi gjort det på en anden måde sammen med Gallup. Vi har bedt vælgere, der allerede har stemt, om at sige, hvad de rent konkret stemte på, og det skulle give et mere sikkert resultat, Søren Bulff. I har siddet indtil nu, og I fortsætter faktisk også med det hjemme på kontoret med at finde ud af, hvad folk har stemt på i dag. Og først så skal jeg lige høre dig, hvor mange har I spurgt på nuværende tidspunkt? På nuværende tidspunkt, det vil sige kl. 19.41, har vi interviewet 1243 danskere over hele Danmark. Ja, så tror jeg, vi skal have resultatet på, så vi kan se, hvad det er. Det er det, vi alle sammen venter på. Resultatet af det, som er en undersøgelse, men som skulle være en mere sikker undersøgelse, siger, at 43% af den danske befolkning har sagt nej til folkeafstemningens dagsorden. 57% har sagt ja, og det vil altså sige, at hvis denne dagens Gallup, som vi har kaldt den for, holder stik, så bliver det et ja og et sikkert ja. Men jeg skulle måske lige spørge dig en gang, Søren Bulff. Sikkert. Hvor sikkert er det her? Kan det blive et nej? Normale stikprøveundersøgelser af den her størrelse skal man regne med en usikkerhed på mellem 2,5 og 3%. Og når man ser på forskellen på ja og nej, må man nok sige, at jaet er sikkert, og det ser ud til at blive relativt stort. Når der har været en række undersøgelser, også lige op til, hvis du ser på de undersøgelser kontra den her, vi har i dag, hvorved adskiller den sig så? Det vi har set den seneste uge er et fald i jaet, men forskellen er grundlæggende, at vi i de seneste par måneder har spurgt folk om, hvad de tænkte sig at stemme, mens vi i dag har spurgt folk, når i resultatet, i vurderingen af resultatet. Ja, vi må nok sige, at når det kommer nærmere til afstemningen, og folk faktisk skal ned og afgøre, så ser det ud til, at jaet bliver lidt mindre. Ja. Men altså foreløbig et meget klart ja, 57 kontra 43 nej. Lad os prøve at se en af dem, der har talt for et nej, Junibevægelsen, hvad de siger til det. Ruud Dallerup, 57 ja, 43 nej. Er du skuffet? Det er klart, jeg er skuffet. Nu har vi ikke det endelige resultat endnu, men det er klart, jeg er skuffet over det, og jeg synes, det er en historisk beslutning, der går i den gale retning. Vi havde chancen. Har du forventet et mere snævert resultat? Ja, jeg har forventet en 50-50 situation ligesom sidste gang, men det er klart, at meningsmålingerne har set dårligt ud den her gang også. Ole Krarup, har I været for dårlige i kampagnen? Det synes jeg ikke. Jeg synes, det er mere imponerende, at der er så mange, der har modstået det gigantiske pres fra politikerne. Det, at man en gang til bliver jaget ud og stemmer om det samme, det har forvirret mange, og det er en god modstandskraft, der ligger i det, og det er åbenbart, at kampen mod unionen ikke slut endnu. Vi fortsætter, men så vil jeg da tilføje, at det er jo meget foreløbigt. Vi kan jo ikke gå ud fra noget sikkert. Jeg tror personligt, at det bliver meget snævrere, og måske til et lille nej. 57 ja, 43 nej. Var det resultat, du havde håbet på? Nej, jeg havde håbet på, at det havde været et større ja. Der er stadigvæk mange, der har stemt nej i dag, og det forpligter i allerhøjeste grad ja-siden til at tage hensyn til nej-siden, og i virkeligheden stå ved det, vi sagde i valgkampen, at den aftale, vi har fået i Edinburgh, at den skal være dansk EF-politik, det nationale kompromis skal være dansk EF-politik, og at det helt klart skal fastslås, at Danmark ikke vil være med i noget, der ligner Europas Forenede Stater.
Hvad vil du gøre nu for at få nej-sigerne til at spise jaget? Jamen, jeg håber på, at der kan blive en dialog med nej-siden efterfølgende. Det er utrolig vigtigt, at vi nu kigger fremad og får en konstruktiv og fremadrettet dansk EF-politik. Altså, jeg mener, at der har været mange misforståelser, tror jeg, i debatten. Og jeg mener, at det har været overdrevet, når nej-siden har sagt, at vi efter Edinburgh-aftalen kommer til at lukke af i forhold til Østeuropa. Det bliver en kolossalt vigtig opgave, at vi i fællesskab nu arbejder for at få åbnet op i forhold til Østeuropa. For det der fleksible europæiske samarbejde, som der er så hårdt brug for. Og der tror jeg personligt på, at Edinburgh-aftalen vil være et godt instrument, og det er det, vi skal arbejde for i fællesskab efterfølgende. Og det håber jeg meget på. Ja, vi står herude på den store trappe, hvor politikere og pressefolk inden for den sidste times tid er myldret til i et væk for at komme ind på Christiansborg. Og her har vi Pia Kjærsgaard. Venter du dig en god aften, Pia? Ja, under alle omstændigheder, det gør jeg helt bestemt. Er du stadigvæk lige optimistisk? Jamen, jeg har krydset fingre hele dagen. Jeg tror, det har hjulpet. Held og lykke med det. Tak skal du have. Og så har vi Bergstein her. Det er jo dit første valg som minister. Hvad venter du dig sådan en aften her? Lidt skæg og ballade, ikke? For det bliver jo det må det jo blive. Det er du helt sikker på? Ja, der sidder altså en lille sort orm og gnaver, men må ikke den er hjemme. Det er, hvad jeg tror. Hvad hvis det ikke bliver et ja? Hvordan vil du så, jeg vil ikke sige fejre, men tage aftenen? Så vil jeg smide den her væk, du. Held og lykke med det. Ja, tak skal du have. Og så har vi Eva Kjær Hansen her. Du har været ude og føre valgkamp i det jyske. Hvordan har det været? Jamen, jeg synes, det har været en positiv oplevelse, og jeg glæder mig over, at prognoserne de nu viser, at vi får et ja. Og vi kan jo sige, at det er jo i høj grad Uffes håndværk, den her Edinburgh-aftale, så vi glæder os til at fejre den i Venstres gruppelokale i aften. Hvad nu, hvis det bliver et nej? Det gør det ikke. Jeg tror simpelthen ikke på det. Det vil være så smadret ærgerligt, og det vil være synd for Danmark. Nu er du så ved at komme med i spidsen af dit parti. Hvordan er det så at føre valgkamp, når man er ved at blive et mere kendt ansigt? Jamen, jeg synes, vi gør alle sammen en meget stor indsats, og det er vigtigt, at vi er parat til at tage del i alle møder og arrangementer ude omkring. Og der synes jeg, at vi har et smadret godt teamwork, og det er vigtigt, at vi alle gør en indsats. Held og lykke med det i aften. Tak skal du have. Direkte kommentarer og reaktioner fra Christiansborg. Og inden vi fortsætter derinde, lad os så lige få en vejrprognose, Michael. Ja, og jeg håber, at min vejrprognose er op mod 90% rigtig i hvert fald. Så lidt mere sikkert er det jo det her. Vi har jo et stort område, hvor der næsten ingen skyer er. Det strækker sig helt op fra nordlige Skandinavien, og så ned forbi Danmark, og så helt ned til Alperne. Der er der lidt skyer ned omkring Alperne, og så videre ned mod Afrika. Sådan var det også i går. Men disse fronter, eller disse skyer her, som egentlig er en front, er kommet lidt tættere på siden i går. Men altså, hvor tæt de kommer på os i de kommende dage, det er pludselig blevet lidt mere usikkert. I går så det ud som om, at fronten skulle blive ude vest for Danmark, men de har faktisk rykket et stykke tættere på i det døgn, der er gået. Vi kan lige tage filmen og se, hvordan det er gået til. Se, der lå ligesom den tykkeste herude, lige øst for England, og samtidig med det hele, det drev mod nord, så kom det altså faktisk temmelig tæt på Danmark. Og nu skal der ikke så store forskydninger til mere, før grænsen mellem sol og skyer, den kommer til at flytte sig ind over Danmark. Men vi skulle altså mene, at i hvert fald i morgen, onsdag og også på torsdag, der får vi sol igen, også nok fredag, men måske natten til lørdag, så kan det begynde at nærme sig her. Lad os lige tage et kig på temperaturerne. Den kolde luft ligger her yderst mod Atlanterhavet, og mens det lune ligger længere indenover med omkring 25 grader i et stort område her. I nat bliver det klart vejr og temperaturer mellem 10 og 15 grader, og i morgen så bliver det i hvert fald mindst 90% sikker solskin i hele landet. Og temperaturerne kommer op på mellem 20 og 25 grader, og vinden bliver jævn til frisk fra øst, og det betyder også, at den bliver lidt lavere, at temperaturen bliver lidt lavere helt ude ved vandet, hvor vinden kommer ind. Men sådan plejer det at være her om foråret. Det var TV-avisen. Ha' en rigtig god valgaften og god arbejdsløst til jer inde på Christiansborg. Birgit. Velkommen tilbage. Velkommen tilbage til Christiansborg til vores valgaften med kommentarer, analyser, prognoser og reportager, og ikke mindst resultatet af dagens folkeafstemning. 3.977.296 vælgere er vi. 70.000 kan endda krydse for første gang, som har haft chancen for at stemme i dag. Men nu er afstemningsdagen ved at være forbi. Man kan jo stemme frem til kl. 20, og det er den om et ganske lille øjeblik. Og et af de næsten 2.000 valgsteder, vi har haft rundt om i landet, er Aalborghallen. Og lad os se denne betydningsfulde dag slutte der. Rune skal stå og ringe af. Ja, vi kan klippe på nu.
Ja. Tidspunktet for afslutning af folkeafstemningen om Danmarks tiltrædelse af Edinburgh-afgørelse med Maastricht-aftale er ved at være sluttet. Er der andre, der ønsker at afgive stemme på nuværende? Det synes ikke at være tilfældet. Jeg erklærer folkeafstemningen for afsluttet. Og optællingen går i gang. Der er 10 valgforordnede til at tælle stemmerne, og det vil tage cirka halvanden time. Knap 4.300 vælgere har haft mulighed for at afgive deres stemme her i Aalborghallen. Og der er tradition for stor stemmedeltagelse netop her. Hvordan er det så gået i dag? Er gået meget, meget fint. Der er 84% af de stemmeberettigede vælgere, der har afgivet deres stemme. Det var imod ca. 77% sidste år, den 2. juni. Har der været nogen problemer overhovedet i løbet af dagen? Nej, jeg synes, det er glædet meget jævnt fra morgenstunden af. Der var en kø, da vi startede i morges, men ellers er det glæden jævnt hele dagen, og der har været pænt besøg. Der har været nogle enkelte episoder, ikke episoder, men enkelte tilfælde, hvor folk har glemt deres valgkort, og hvor vi har måttet udstede nyt. Desværre er der også vælgere, der kom fra andre byer, som regnede med, at de kunne komme herind og stemme, for det havde de fået at vide hjemme. Det var desværre en misforståelse. Kun dem, der var registreret på valglisterne her, ved afstemningsstedet har kunnet stemme. Men altså ikke de store problemer? Der har ikke været de store problemer, og jeg synes, humøret har været højt både hos de tilforordnede og hos vælgerne. Nu er vi også ved at være vant til det, kan man sige. Men lad os prøve at kigge en gang ind ved selve stemmeoptællingen. Der er faktisk kun 2 bunker, og med lidt held, så kunne man måske begynde at ane en forskel på størrelsen af de 2 bunker. Men det ser det ikke helt ud til. Vi stiller tilbage til København. Ja, det direkte demokrati i funktion, og det var altså viceborgmester Poul Vrobel og Jan Wienholt Petersen i Aalborghallen. Og ved sidste folkeafstemning var der et klart nej-flertal i Aalborg Kommune, men præcis i dette her afstemningssted var der et ja. Nu får vi se, når de rigtige tal kommer. For anden gang i løbet af et år har vi stemt om EF-unionen, og resultatet kommer inden for de næste par timer. Sidst, den 2. juni, sagde jo 50,7% nej og forkastede Maastricht. I dag stemmer vi igen om Maastricht, men nu sammen med Edinburgh-særaftalen for Danmark. Alle argumenterne er brugt, alle programmerne er sendt, alle reportagerne er vist i fjernsyn, alle radioprogrammerne er gået igennem luften, og alle de mange millioner af ord trykt og sagt, udvekslet og læst. Nu er det bare at vente på resultatet. Og lad os lige kigge uden for Christiansborgs tykke mure, hvor det ellers foregår i aften. Vi har et blik ud af bygningen her neden for vores vinduer i fællessalen, hvor vi sidder, og uden for Folketingssalen, der er en lille bitte skare, der står her og spiller og synger, og som jo nok også venter spændt på resultatet. Ja, dagens Gallup gav altså et ja. De rigtige krydser bliver, som vi så lige nu, lagt i bunker over hele landet, og vi gør alt, hvad vi kan for at give dem en indholdsrig og afvekslende valgaften. Politikerne, ja, de samles i disse minutter på Christiansborg for at følge strømmen af resultater, og vores journalister, de er klar med kommentarer og øjebliksbilleder, og lad os tage en tur rundt i bygningen. Ja, og vi er rykket et par etager op her på Christiansborg for at se, hvordan der ser ud heroppe. Det heroppe er 6 partier samlet. I øjeblikket er vi på anden sal i Christiansborg, den del af Christiansborg, som vender ud mod selve Slotspladsen. Vi er hos Fremskridtspartiet, det eneste parti i Folketinget, som gik ud og anbefalede klart nej denne her gang. Sidste år ved samme tid, der sprang champagnepropperne, kan jeg huske. Den her gang er stemningen måske en lille smule mere mat, men hvis jeg kender dem ret, så tror det vist ikke helt på de her Gallup-tal endnu, så jeg håber, vi kommer tilbage og ser nogle lidt gladere folk lidt senere måske. Har jeg ret? Ja. Vi går videre til naboen, det er partiet Venstre, det er Uffe Ellemann-Jensens parti, tidligere udenrigsminister. Han har samlet sine folk herinde i lokalet ved siden af til et oste- og pølsebord, og hvis vi
lige kigger ind og ser, hvordan der ser ud her, så kan man se, at der er tumult og måske lidt gladere mennesker herinde. Det er lidt svært at se, men de er her i hvert fald. Man må sige måske, at udenrigsministeren har ført en lille smule lav profil i denne her valgkamp, men vi kan prøve at kigge videre ned ad gangen og se, om vi kan få øje på min kollega Anja Westphal, som står længere nede. Hun står dernede og vinder. Ja, og jeg står nede foran SF, som også har lav profil som kodeord for denne her aften. Der er lidt, når jeg ser et rødt flag smælde derinde lige nu, men sidste års bæreklang og klavermusik, det har man droppet. Partiet er jo splittet på spørgsmålet om et ja til Edinburgh-aftalen. Og dem, der ikke er her i aften, det er nej-sigerne. Det er for eksempel folketingsmedlem Pelle Fugt, og det er folketingsmedlem Pernille Frahm. Til gengæld så er Holger her, og konen er her også et sted nede i menneskemængden. Og jeg tror, vi skal lade det røde flag smelle lidt selv og gå ind til de radikale ved siden af. De bor inde i det, der plejer at være boligudvalget. Der er lidt presse her på gangen, men jeg tror, vi kan komme forbi og se, om der også er gang i den her. Der er folk til stede. Herinde der bliver der spist smørrebrød i fællesskab, og der er tændt for tv-skærmene, fordi gruppen vil følge slagets gang sammen. Udenrigsminister Niels Helveg Petersen mangler, og det er altså ikke, fordi han ikke går ind for Edinburgh-aftalen. Det er, fordi han er ude at passe sit job som formand for EF's udenrigsministerråd. Han har været i Bosnien og forhandle, og vi håber også at få ham i billedet senere på aftenen. Så går vi over på den anden side af gangen. Vi skal heldigvis ikke så langt. Der er mange journalister her i aften. CNN har lige spadet gangen hernede. Herinde der finder vi min kollega Morten Lykkegaard og Kristi Folkeparti. Morten, fortsætter du rundturen? Ja, tak skal du have, Anja. Her om Kristi Folkeparti kan man sige, at det er et parti af tvivlere indtil sidste år i hvert fald. Det er et parti, som har sagt ja den her gang, men uden begejstring og uden brølen. Det er et parti, som siger, nu må vi lige vente og se. Men det er så blevet et ja-parti denne her gang. Det bliver til gengæld også det sidste ja-parti i denne her omgang. Fordi når vi går lidt længere ned ad gangen og forlader lokalet her, ja, så er vi på vej ned i nej-sektionen. Hvis vi tager en lille runde her, så kan vi se, at vi er på vej ned ad denne her vej. Og så kommer vi ned til Folkebevægelsen mod EF, der holder til herinde. Og som vi kan se, så er folk lidt med det endnu. Der er ikke så mange til stede. Vi håber på, at der kommer nogle flere senere, så vi kan få nogle flere kommentarer. Vi haster videre, for vi skal en tur op til de næste nej-siger heroppe. Og det er Enhedslisten, de rødgrønne, og de er også ved at samle sig i lokaler først nu. De har været ude at spise ude i byen og kommer senere her. Vi skynder os til det sidste lokale overhovedet. Det er nok det mest interessante lokale for dem, der arbejder herinde i hvert fald til dagligt. Det er Brydesen, kantinen, husets kantine. Brydesen, han er jo også en erklæret nej-siger, men det er nok ikke noget med det her at gøre, fordi han har overladt lokalet til junibevægelsen, som vi ser her. Og der er ankommet folk her nu. Og der vil være underholdning i løbet af aftenen. Men jeg ved, der foregår noget nedenunder på første sal hos min kollega Bent Stuckert hos Socialdemokraterne. Værsgo, Bent. Landets største parti, statsministerpartiet, Socialdemokratiet, holder til i Landstingssalen for enden af vandrehallen her på Christiansborg, og den ligger lige modsat Folketingssalen. Og lad os prøve at trænge ind i menneskemyldret her i salen og se, hvad der sker i aften. Der er god stemning, der er stor presseopdækning, og Socialdemokraterne regner helt sikkert med, at det i aften bliver et klart ja. Statsminister Poul Nyrup Rasmussen har jo investeret sin prestige i et ja, og meget tyder på, at et flertal af de socialdemokratiske vælgere i dag har sagt ja, hvor de sidste år, der var situationen den, at 2 ud af 3 sagde nej. Men lad os gå ud af lokalet igen, fordi her på Christiansborg, få meter fra Socialdemokratiets tilholdssted, der har vi de konservative Folkeparti lige om hjørnet, og der er Christian Skov klar. Ja, fra de røde faner går vi så ind til de konservative. De holder som sagt til lige rundt om hjørnet fra Socialdemokratiet. Det er jo et parti, som har sagt ja til EF både i 72, i 86 sidste år, og som også gør det nu. Og som ikke har oplevet de problemer, som deres broderparti eller søsterparti i England har oplevet, hvor mange konservative er imod unionen. Her sidder i aften blandt andet tidligere statsminister Poul Schlüter. Det var manden, som tog til Edinburgh i efteråret, og som forhandlede aftalen hjem, som vi nu har stemt om i dag. Stemningen er, ja, hvad kan vi kalde den? Den er glad efter de første prognoser. Der bliver drukket øl og spist tysk pølsebord. Ja, tak rundt i Christiansborgs tæt pakkede værelser og gange. Der vender vi tilbage til ofte i aften. I 1986 stemte vi jo om EF-pakken, og sidste år, 1992, der stemte vi første gang, men der har jo også været mange andre
store og små EF-begivenheder, uden at jeg måske lige kan sidde her og huske alle årstallene. Og hvad er det så, man gør? Ja, jeg prøver at spørge Gorm. Ja, du kan være sikker på, at jeg ikke kan huske dem, men jeg får nogle deltagere her, hvor jeg sidder på første sal, hvor der også er mylder af journalister fra ind- og udland og politikere. Og de deltagere, ja, det er personer, der har sagt enten ja eller nej i løbet af dagen, men måske kommer de også til at sige ved ikke, når vi stiller dem spørgsmål om årstal i forbindelse med EF. De 4 personer, det er Bertel Haarder, Lotte Henriksen, Ebbe Reich og Frank Dalgaard. Og der går det er 2 runder, som vi kommer med her mellem 20 og 21, og der er 2 vindere, som mødes i en finale senere i aften. Og så skal vi vist til at have noget mere at vide om, hvad der ellers er foregået i dag. Ja, tak Gorm. Vi vender tilbage til dig. Resten af Europa var jo nærmest målløs den 2. juni og den 3. juni sidste år. Det danske nej blev et begreb, det var ikke bare en begivenhed, og det startede i store dele af Europa en diskussion om det lukkede EF-apparat. Mere åbenhed og demokrati blev et fælles krav. Og præsident Mitterrand i Frankrig udskrev jo til overraskelse vist for næsten alle en folkeafstemning, og i september blev det et lille fransk ja. Men et stort mindretal i Frankrig var jo enige med det lille danske flertal, og danskernes stemme kom til at præge udviklingen i Europa. Så der kan være god grund til, også i aften, at vi ser os om i det europæiske landskab. London er en af de byer, vi også sender fra i aften, for hvis der er noget sted i Europa, hvor opmærksomheden især er rettet mod den danske folkeafstemning, så er det netop den britiske hovedstad. Maastricht-aftalen har i ugevis været på forhindringsløb gennem underhuset. Mange underhusmedlemmer håber, danskerne stemmer nej, for så er der meget stor sandsynlighed for, at Maastricht-aftalen falder også i Storbritannien. Modsat er der også mange, der håber, at et dansk ja vil gøre det lettere at få aftalen godkendt i det britiske parlament. Spørger man britterne, og de er blevet spurgt i forbindelse med adskillige meningsmålinger, så siger de klart nej til Maastricht-aftalen. Men i Storbritannien gør man ikke som i Danmark. Man spørger ikke vælgerne. Der er ikke flertal i underhuset for at lade sagen prøve ved en folkeafstemning. Her i Frankrig var befolkningen delt i 2, da de stemte om unionen. Den ene halvdel ønskede et tættere europæisk samarbejde. Den anden frygtede, at det særligt franske ved Frankrig ville gå tabt i en union. Franskmændene sagde knebent ja. Modstanderne håber, danskerne holder nej-fanen højt. Tilhængerne håber, danskerne er blevet klogere. Under alle omstændigheder venter franskmændene spændt. Endnu nøjes de franske aviser med at skrive om os inde på siderne, men uanset afstemningsresultatet, så kommer vi på forsiderne i morgen. Den politiske union er Helmut Kohls erklærede mål. Andre tyskere er knap så unionsbegejstrede. De er bange for at miste D-marken, symbolet på tysk succes og velstand. Så i virkeligheden er tyskerne også uenige om unionen. De får bare ikke nogen folkeafstemning. Men de følger spændt, hvad danskerne siger i dag. Og vi vil samle de tyske reaktioner op i løbet af aftenen. I Sverige bliver den danske folkeafstemning fulgt med særlig interesse, for i grundtrækkene ligner den svenske EF-debat meget den danske. Officielt er Sverige på vej ind i EF. De fleste politiske partier står bag ansøgningen, men på det folkelige plan er det en helt anden historie. Flere og flere svenskere siger i dag nej til EF. Den seneste meningsmåling lå på omkring 45% nej-stemmer. Derfor er det på 2 meget forskellige niveauer, man i dag i Sverige følger den danske afstemning og håber på inspiration fra Danmark. 17. maj er der fuld udblæsning på nationalfølelsen i Norge, når hele Oslo vinker til kongeparret på slottet. Den dag er der ingen plakater mod EF i optoget, selvom 52% af nordmændene i meningsmålingerne erklærer sig som modstandere af EF. I 1972 stemte Norge nej til EF, da Danmark sagde ja. Nu forhandler Norge igen med EF. Den danske afstemning om EF-unionen bliver derfor fulgt med stor spænding i Norge, og der er ingen tvivl om, at resultatet fra Danmark vil blive brugt intenst i EF-debatten i Norge. Manneken P's Bruxelles svar på Københavns Den Lille Havfrue har klædt sig på i dagens anledning. Dagens anledning er dog ikke den danske folkeafstemning, men jazzfestival her i byen, hvor Grand Place også bygger tribuner, så de gamle tårne kan komme til at svinge i aften. Og rører man ved figuren her, bringer det lykke, men vi skal i objektivitetens navn ikke oplyse, hvad turisterne her ønsker for Danmark. At kommissionen, embedsmænd og byens politikere godt kunne tænke sig et ja, er til gengæld ikke nogen hemmelighed. Vi vender tilbage herfra senere, når vi nærmer os et svar,
med kommissionens viceformand Henning Christoffersen, med europaparlamentarikere i studiet og med et kvart løfte fra kommissionens formand Jacques Delors om, at han også møder op. På gensyn. Ja, på gensyn med det. Man kan jo næsten få en fornemmelse af, at Europa holder vejret, mens Danmark holder nøglen til det videre forløb i hænderne. Danmark er jo bestemt på landkortet i aften. Og senere så får vi jo altså flere rapporter fra vores korrespondenter, som følger de europæiske reaktioner. Ja, fællessalen her er jo altså rammen om vores aften. Her sidder jeg sammen med Mogens Rubinstein og vores to uundværlige sekretærer, Anja Andersen og Maja Stigsnæs. Og Mogens, du skal jo give os resultaterne og gå lidt bag om tallene også. Vi har ingen resultater endnu. Nej, vi mangler stadig, men det kan ikke være længe før de første kommer. De mindre kredse plejer at være ret hurtige til at tælle op. Så indtil nu, der må vi holde os til de tal, som vi kan lede ud af undersøgelser og den slags. Så nu har vi også den, vi bragte før, som altså viste 57,43. Dagens Gallup, ja. Den fornyer vi om lidt, fordi der kommer stadig nye tal derfra. Jeg tror ikke, de ændrer sig så meget, men lad os nu se om lidt, så har vi også dem. For det er tal, vi vil have, og vi har jo hver en lille brik til den store mosaik, som så tilsammen giver os billedet af, hvordan Danmark har stemt i dag. Sjældent eller måske aldrig har hele verdens opmærksomhed hvilet på Danmark, som den gør det i øjeblikket. Og det er strømmet til som aldrig før med journalister fra hele verden. 35 tv-selskaber, det har vi ikke prøvet før, er her i aften, som alle sammen sender reportager hjem. Og skrivende journalister er her er 500, og der står 100, som gerne ville have været her også, men der har måttet være begrænsninger på. Og de skriver alle sammen om begivenheden i dag. Well, ladies and gentlemen of the international press, welcome back. Og de er kommet tilbage, alle de internationale pressefolk. Mere end 500 har tilmeldt sig hos Udenrigsministeriet. Sjældent, måske aldrig tidligere, har der været så stor international interesse for en dansk folkeafstemning. Pressemøderne forud for afstemningen har næsten haft samme bevågenhed, som hvis der var annonceret en vigtig udtalelse fra Det Hvide Hus i Washington. Især er der denne gang trængsel, når de mange tv-hold stiller op. Og bag Christiansborg på ridebanen er tv-satellitvogne kørt i stilling, så er det danske afstemningsresultat, der betyder så meget, på få minutter er spredt over hele verden. Og Danmarks Radio har via det europæiske tv-samarbejdet assisteret udenlandske tv-selskaber med at redigere deres tv-indslag fra Danmark. Her får en kollega fra Italiens Rai Uno klippet sit tv-indslag. Det blev sendt på stationen i aftes. Og i et tilstødende rum arbejder journalisten fra det tyske RTL Plus sammen med en DR-medarbejder på en fyldig baggrundshistorie om danskernes valg. TV-selskabet Reuters har base på SAS Royal Hotel i København, og sådan kan et hotelbadeværelse også se ud, når begivenheden er stor nok. Herfra arbejder 20 udenlandske tv-stationer, blandt dem TV Tokyo. Japanese is very interesting in result of the referendum because of the Japanese business reason. You know, Japanese businessman is worried about the future of the community of Europe because of if the failure of the ratification of the Maastricht Treaty, that we are expecting that everybody expecting that the collapse of European monetary union and also the worry about for the investment from Japan, I think. Begivenhedernes centrum er her på Christiansborg. Det er også herfra de fleste udenlandske tv-hold vil sende deres rapporter hjem. Bag slottet er der opstillet bunkerlover med det nødvendige tv-udstyr til medarbejderne fra de mange stationer. Resultatet af danskernes valg sendes op til flere tv-satellitter. Herfra spredes nyheden rundt i verden. Ja, og de allerførste spæde tal, skal man vel næsten sige, er her, og vi skynder os. Værsgo, Mogens. Ja, lad os få de rigtige resultater. Det er altså, hvad rigtige, ægte, vaske vælgere har stemt i dag. Og vi skal rose Systofte-kredsen i Nykøbing Falster-området for at være den første, der er nået igennem.
dels med en stemmeprocent på 89,9, det kan man se lige ovenover navnene. 89,9% af dem, der kunne stemme, og det er 640, har stemt, og 70,2% af dem har stemt ja, mod 29,8% nej. I disse første delkredse, der sammenligner vi kun med resultatet fra 1992, og der viser det sig, at 54,3 dengang stemte ja. Det var altså også en ja-kreds dengang. Men ja-delen er steget ganske voldsomt fra 1992 og til denne gang. Og der er en til, den skal næsten også med i denne konkurrence, om at komme først. Sundby, Morsø, det er Sundby i Morsø, og der siger den altså 87,8% valgdeltagelse, 502 kunne stemme, 47,4 ja, 52,6 nej, det er en nej denne gang. Det var det også sidst, men man kan se, at nej-delen er blevet mindre fra 1992 til denne gang, og ja-delen er blevet større. Ja, en ja- og en nej-del talt op, og godt og vel 1000 vælgere endnu. Der ventes nok stadigvæk spændt mange steder, både blandt de udenlandske journalister, men jo bestemt også blandt politikerne her. Men ikke alle politikere nøjes med at vente. Der er også nogen, der satser på at få et godt resultat i dagens emne, og Hans Georg Møller sidder med et par stykker parat til en dyst på årstal. Ja, det gør vi. Vi har jo lavet en lille mini-quiz her i aften om EF med EF-klip, og her er der god stemning med de tal, vi lige har hørt. Det er nemlig ja-siger, jeg har omkring mig. Bertel Haarder og Lotte Henriksen. Er I klar til at kigge? Ja. Det kan okay, så kigger vi, og så siger vi, nu kommer der 3 klip. De samtaler, jeg får lejlighed til at føre der, også vil berøre de livsvigtige problemer, som præsident de Gaulle har omtalt i sin tale i går. Jeg har ikke nogen baggrund for en kommentar på indeværende tidspunkt. Det var en meget alvorlig tale, der kan få vidtrækkende konsekvenser for Europas fremtid og for Danmarks placering, vores landbrugs og vores industris eksportmuligheder fremover. Jeg vil dog gerne sige, at man har vel lov at lægge mærke til, at der ikke i præsident de Gaulles tale var en kategorisk afvisning af engelsk medlemskab i fællesmarkedet. Til gengæld mødte de Gaulle modstand hos sine egne landsmænd. På det franske Socialistpartis landsmøde afviste de delegerede det år den fransk-tyske venskabs- og samarbejdsaftale, som præsidenten den 22. januar indgik med forbundskansler Konrad Adenauer, og som ikke desto mindre, trods modstanden, blev et skridt på vejen mod det europæiske fællesskab. Krag var udenrigsminister før i tiden, og det sidste han var født til, han var fikser elegant. Men da han så avanceret, blev vores land repræsenteret af Per Hækkerup. Og det er jo en anden slags gesand, for det er ikke til at se, hvad der er oppe eller nede. Vi kunne lige så godt have sendt en sekse midt. Krag, han kom så fikst med helle, men jeg har lavet mig fortælle, at Per Hækkerup er mere intelligent. Det er ikke til at se det, hvis man ikke ved det. Nå for fanden, der er hans bror med en betjent. Ja, og Per Hækkerups bror, det var jo justitsminister Hans Hækkerup. Nå, jeg må hellere få at vide, hvad har I gættet på? Jeg skal jo lige have det sådan, så I ikke kan skyde. Jeg gættede efter 20 sekunder. Du var meget hurtig. Ja. Du er også i rigtig godt humør i dag. Nu får jeg også dit. Og hvad siger du, Bertel? Jo, Krags dystre mine må skyldes, at de Gaulle lige har holdt sin berømte tale, hvor han afviste, at England og dermed også Danmark kunne blive optaget i EF. Så du siger over... Og jeg redigerede et skoleblad dengang, og jeg kan huske, at jeg skrev en harmdirrende ledende artikel
om problemet. Og det var altså i 63. I 1963, det mener siger jeg. Det mener jeg. Du er helt sikker? Ja, jeg mener det. Aha. Lotte, det mener du ikke? Nej, jeg blev lidt i tvivl. men det med afvisning... Du mener... Jeg mener 1958. 1958, ja. Ja, og det er faktisk fordi, jeg blev lidt i tvivl med den her, med socialisternes afvisning af det, og det er faktisk det, der fører mig tilbage til slutningen af 50'erne. Så det er et skud, men 58. Der er jo nogen, der sidder hjemme også og gætter med, og de skal jo også have lov til det, men nu kan vi ikke vente mere. Det rigtige år er 1963. 10-5, og I må selv finde ud af, og på disse specielle EF-kuglerammer, og finde ud af, hvor mange point I skal have, før I nu får tillægsspørgsmål, og du får tillægsspørgsmål. Jeg tager den øverste. Ja, men du må ikke, det er mig, der skal se det. Den 4. september 1963 døde en politiker, hvis navn lige siden den første spæde begyndelse havde været knyttet til det europæiske samarbejde. Hvad var hans